Døden og skiller er en sjældenhed. Ifølge Danmarks Statistik har skilsmissetallet igen taget himmelflugten, og det ser ikke ud til at vinde. Mary og Preben fra Sengeløse har været gift i 60 år, og for dem er opskriften på et langvarigt ægteskab ganske enkel. Bare hold hinanden, og så driv skidsløg. I en tid, hvor skilsmissetallet når skyerne, er det efterhånden et særsyn, at man holder sammen til døden skiller. Mary på 79 og Preben på 82 har været gift i 60 år. De mødte hinanden, da de legede sammen som børn. Det var da vi var unge og smukke og nyforelskede. Så vi blev gift, flyttede vi til Smallegade. Så havde vi været heldige at få en lejlighed. Det var jo også svært dengang. Ja, det var det. Men det var så en viceværtplads. Ja. Så hun var vicevært, og jeg var bare pladsen. Du farede, og jeg vaskede trapper. Ja. Men hvad gør man ikke? Ja. For at følge sig. Siden da er der kommet 3 børn, 5 børnebørn og 2 oldebørn til. Og et tredje er på vej. I det lille hus i Sengeløse er der ikke slippet så mange kanter af, for det har slet ikke været nødvendigt. Det er jo ikke ret tit, vi er uvenner. Nej, hvad skulle vi være uvenner? Nej, det er også det, jeg mener. Jeg er nok også måske lidt mere eftergivende. Lidt mere aristokrat. Der er ikke noget med aristokrat, men jeg har så tit sagt til hende, hvorfor farer du ikke op og spiller fjolle, eller giver mig en på tun eller noget, ikke? Men det ligger ikke til hende. Efter en tår kaffe og et stykke kage er det tid at træne hovedet. Så står der party i Zoo. Ja. Hvad er det? Party i Zoo. I Zoo? Ja, det er en abefest. Hverken Mary eller Preben forstår, hvorfor unge er så hurtige til at smække med døren og finde en ny. Det kunne de aldrig finde på. Det har aldrig været i mine tanker. Heller ikke mig. Nej. Vi kysser hinanden morgen og aften, ikke? Ja. For ligesom at hylde stand. Og et par gange midt imellem, ikke? Og det vil vi gøre til den dag, vi ligger på langs. Ja. 9 personer blev anholdt.